Der er også ejendomsmæglere på foråret 2017, og Christian, hvad gør I for at få kunder til her til butikken? Jamen i vores stand har vi lagt vægt på, at vi har en konkurrence, så der er lidt for kunderne noget sjov at lave. Derfor har vi taget en hammerslagskonkurrence med, som måske er det mest centrale i hele ejendomsmæglerbranchen. Det med at gætte priser og sætte den rigtige pris. Så det har vores kunder i Bixen mulighed for at prøve her. Og samtidig så vil I selvfølgelig gerne have nogle kontakter, så I kan få solgt nogle huse, går jeg ud fra. Det vil vi helt sikkert gerne. Vi har selvfølgelig også en blanket, man kan udfylde og få en gratis salgsvurdering. Selvfølgelig kan man det. Men først og fremmest så handler det om at møde en masse mennesker og få en god konkurrence og hygge os. Er der godt gang i hussalget i øjeblikket? Køber og salg? Der er rigtig godt gang i den. Det er meget i perioder, og vi får rigtig meget på hylderne og får det solgt hurtigt. Liggesiderne er meget lave, og der er rigtig mange købere i markedet. Så det vi får ind og det vi får til salg, det får vi også solgt rigtig hurtigt. Og hvordan føler du det så er for jer at være på for foråret 2017? Er det en god idé at være her? Vi er glade for at være her. Vi er her. Jeg er med for tredje år i træk, og vi får altid en god snak med nogle rare kunder, som kunne finde på at sætte til salg, eller bare vil ind og diskutere lidt boligsnak, og hvordan går det på boligmarkedet. Det er et emne, som mange interesserer sig for, så vi står selvfølgelig gerne til rådighed. Og det kan godt føre en god handel med sig bagefter? Det kan det sagtens, ja. Vi har vundet lidt på det, ja. Jamen held og lykke med jeres aktiviteter. Tak for det.